Hej alle sammen og velkommen til 3 ting du kan lave, når du er syg. Lad os gå i gang. Ja, kom så. Ja. Fuck det. Køre en bil. Jeg kan køre en bil. Jeg kan ikke nå pedalerne. Nå alle sammen, tak fordi I gad at se med på den her video i dag. Selvom den nok blev rimelig skrald. Men tak fordi I gad at se med. Hvis I kunne lide den, så må I gerne like og subscribe. Og vi ses.